Højt fra træets grønne top stråler juleglansen. Hej og rigtig hjertelig velkommen her til den anden af to ugentlige udsendelser fra 24 timer med Raven og Troy på Kanal 6000. Nu er det tid til at komme ud på åen sammen med Kolding Kajakklub. Her i sommerperioden lavede vi et program om broer over Kolding Å. Den strækker sig et stykke op i landet. Sønderbro ligger sådan ved midtbyen, og derop til sejler kajakkerne. De sejler fra udmundingen af Kolding Å, der ligger Kolding Kajakklub, og nu er de jo altså pyntet med alt muligt lys og fest og farver, der spejler sig flot i vandet. Vi fik lavet nogle rigtig gode fisk her i første del. Du kan gå på nettet på Kanal 6000's YouTube-kanal og se det i detaljer en gang til, hvis du har brug for noget repetition i juleværkstedet. Der kommer rigtig mange genbrugsløsninger på banen her i december, og opfindsomheden er stor rundt omkring. Vi er villige til at prøve noget nyt. Vi ved godt, at julefesten ikke afhænger så meget af, om det lige ser ud på den ene eller den anden måde, men mere, at vi sammen laver nogle gode ting sammen og deler vores viden, altså kommer med nogle forslag til, hvordan kunne tingene gøres på en anden måde. I Kolding Kajakklub har man hen over en årrække gjort det lidt anderledes, når det kommer til det her med Lucia-optog. Det var jo naturligt at sætte nogle lys på kajakkerne og så sejle op og ned af åen. Det er også en måde at lave Lucia-optog på. Sankta Lucia, det afholder vi traditionelt den 13. december, og det er noget med at gå i række, gerne med nogle hvide klæder og nogle stearinlys, men der er jo rigtig mange måder at gøre det på, og et Lucia-optog kan man lave på mange forskellige måder. Vi skal besøge Peter Andersen og de andre nede ved Kolding Kajakklub her i anden afdeling. Du kan pynte op dig hjemme her til jul, og hvis du synes, det hjælper dig og dine nærmeste at have et tema at arbejde efter, altså for eksempel noget med havet, så kan I jo tage det op derhjemme. Prøv at lave nogle ting, man kan pynte op med ude i haven. Det giver masser af visuel dybde, når sneen falder, og figurerne kan se flotte ud, også i sne. Der er heller ikke nogen, der siger, at det absolut skal være en marcipangris. Man kan også lave andre figurer ud af marcipan. Det her med at have havet som tema og noget, der lyser i mørket, det så vi også til Kolding Light Festival, og vi så det nede i Nikolaj for børn. Temaet bliver også brugt i forbindelse med undervisning, altså når man skal lave noget inden for sådan nogle kreative fag og sådan noget. Det er fordi, der findes en hel masse forskellige figurer og former under vandet, som er lærerige at studere. Man kan lave forskellige figurer ud af materialerne og lave en samlet udstilling, hvor man viser forskellige elementer fra havet. Det gør også, at vores børn får et forhold til nogle klimaspørgsmål, og du kan huske, at vi var nede og besøge Rita og Thorsten nede ved Bæredygtighedshuset, der fortalte om det her med genbrug op til jul, og hvordan man kunne prøve sådan at lave lidt om på vanerne derhjemme. Hvis mor og far bestemmer, at det sådan skal gå i en lidt anden retning, så følger børnene naturligt med, så er det noget, man har sammen. Og det er måske det vigtigste af det hele, altså det der med at tage beslutningen sammen om, hvordan skal den her jul lige være? Hvad for nogle ting kan man lave sammen? Der har været mange hjem, især i december, hvor at mor og far har måttet sige til børnene, nu skal I høre her, venner, der er ikke så meget at gøre med i år, vi må finde på tingene på en anden måde. Og det har så effekt på julegaver, den måde, man pynter op på, måske også noget omkring den mad, man spiser og sådan noget. Der kan sagtens være nogle ting, der er anderledes i år. Det vi skal huske på, det er, at vi får nogle gaver med, hvis vi sådan prøver at løse det på en eller anden måde. Så må vi gøre nogle forsøg i nogle nye retninger. Der vil også helt sikkert blive lavet noget julepynt i år, som vil blive gemt til næste år. Og det julepynt, det vil have nogle minder, der handler om 2022. Hvad var skægt og godt i 2022? Og hvad var udfordringerne? Det har ikke været jul endnu, det er for tidligt at begynde at regne på det, men til næste år kan vi se tilbage på det hele og danne os sådan et helhedsbillede af den her jul, og så kan det jo være, at vi har klippet noget ud eller lavet et eller andet med vores hænder, der ligesom kan hjælpe minderne på vej. Og så sker der jo det nogle gange, når vi får nogle udfordringer, at vi finder på nyt og gør nogle ting på nogle nye måder. Og det vil sige, at vi finder nogle redskaber, som vi husker til en anden gang. Og det er slet ikke så tosset, og hav kan sagtens være
et tema. Vi spiser også julesild og har nogle fisketraditioner, sådan typisk op omkring jul. Der kan godt være nogle rejer eller noget makrel til julefrokosten og sådan noget. Rigtig hjertelig velkommen her til anden afdeling. Vi skal ud på Kolding Å sammen med Kolding Kajakklub om et øjeblik. Først skal vi lige møde skuespillerne her på kanalen. Det er dem, der lægger stemmer til årets juleshow, og de kommer her. Lucia-optog på vandet, det giver flotte spejlbilleder i vandoverfladen, og Kolding Kajakklub er klar her med optoget. Vi skal ned til klubben. Den ligger sådan ved udmundingen af Kolding Å, nede omkring ved Marina Syd, og vi skal snakke med Peter Andersen. De er i gang med at øve dernede. De skal jo synge, mens de sejler. Så planen er at sejle, mens man synger. De har gjort det i en årrække, og nu er de klar igen. Det skal vi jo finde ud af. Ikke som i kirken. Så, jeg tænker, at det skal Lucia, Santa Lucia. Er det ikke for højt? Men det var mig, der har en glas. Jeg lyser dem. Det hører du også. Stolt på din kone, rundt om i hus og hjem. Sangen skal tone, nu på Lucia dag. Så går vi op til det lille tog op ved Kalvik Klein. Ja, jeg foran der, yes. Ja. Og så vender vi kajakken der, synger det her tre gange, og så ruer vi tilbage igen. Yeah. God plan. Okay. Sounds like a plan. Pas på, Rik. Ja. Jeg passer på. Han skal lige se, om budtanke først. Ja. Og så passe. Nu skal vi afsted, så... Ja, jeg kan bare gå i her. Det er fint. Skal jeg hjælpe dig? Nej, jeg har du? Jeg har ikke prøvet den her musik. Vi prøver. Jeg har glemt min egen. Er det første gang, I gør det her? Er det første år? Nej, 5-6 gange har vi jo gjort det, tror jeg. Ja. Og hvad, er der nogle nye medlemmer med i år? Og det er jo meget den gamle garde. Der, hvor vi har været flest, har vi været op mod 40. Ja. Og i år, der er vi, jeg tror, vi er 12 eller sådan noget i år. Ja.
Så vi er knap så mange, og det er noget mere overskueligt. Ja, og der, men det er også det er en tradition, ikke også? Det er noget, I ser frem til at planlægge? Det er en tradition, og det er ikke, og ikke bare her. Altså det er i København, det er i Aarhus, det er i Aalborg, det er Vejle har også noget. Rigtig mange steder, hvor der er kajakklubber, de ror Santa Lucia. København, de har 100-200 kajakker, det er fuldstændig vildt derovre. Altså. Ja. Men det vil sige, når I har møde, så begynder jeg at snakke om, nu skal vi huske batterier til lamperne, og nu skal vi gøre klar. Jo, det er annonceret på hjemmesiden, ikke også? Og man melder sig til, og så har vi jo så hygge op i vores lokaler her bagefter. Ja, og det, vi skal lige sige til seerne, at I har klublokaler her, ikke også, hvor man kan komme, og man kan også blive medlem af. Det her, det er ikke roklubben, det er der to forskellige klubber, kajakklub? Ja, altså kajakklub, det er et, og roklubben, det er noget andet. Roklubben holder til ude i bunden af fjorden. Yes, kajakkerne, det her ved åen? Det her ved åen, ja, og roklubben, det er derude, ja. Og her kan man komme ned også, hvis man nu gerne vil være med i klubben, er der nogle dage i ugen, der er gode at møde jer på? Det er, hvis man er helt ny og ikke har rot før, så skal man melde sig til indgangskursus. Så skal, altså kajak, det skal man lære at ro, det er... Ja, man skal jo lære noget sikkerhed omkring det. Man skal kunne lære at redde sig selv og hjælpe en marker, og man skal lære lidt teknik med at komme frem med at bremse og styre og sådan nogle ting, og prøve at være lidt, i lidt bølger og så videre. Og der kører der plejer vi så kører tre kurser med 12 til hver. Så der, det melder man sig til hernede i kajakklubben, og så kan man... Og så er man så med i det. Man er nødt til at skal have en aftale på forhånd. Men det står inde på hjemmesiden, hvem man skal henvende sig til. Altså Kolding Kajakklub. Ja, ja. Thank you.
Hvis du har lyst, kan du selv blive en del af Kolding Kajakklub. Du kan henvende dig til Kolding Kajakklub og måske prøve at få en sejltur og lære de andre lidt at kende dernede. Der ved udmundingen af Kolding Å. Nu skal vi videre oppe i geografisk have. Her ved juletid kan det være rart at gå nogle stykker sammen. Det kan også være, at du lige er kommet til byen og kommer fra et andet sted på planeten. Gamle Axel Olsen, der startede Geografisk Have, han samlede nogle forskellige træer og buske fra hele verden, og så afprøvede han, om de kunne vokse her i det danske klima. Der er ca. 2.000 arter tilbage ude i Geografisk Have, og dem kan du tage ud og se. Det er sådan en god lille juletur, man kan gå derude i et forholdsvis stort område. Det er åbent hele året, og der er gratis adgang i vinterperioden, og så ligger Kolding Miniby jo altså også ude ved Geografisk Have, hvor en sti gennem en lille skov der, og så kommer man over til Kolding Miniby. Geografisk Have er en oplevelse for hele familien. Man kan tage derud nogle stykker flere forskellige generationer sammen og få sådan en vinteroplevelse med vinterens farver. Her kommer Geografisk Have. Lad os prøve en gang at kigge på den ildrøde farve herude i Geografisk Have. Den er sådan rundt omkring i buskene. Og den står stærkt frem sammen med de andre toner, der er herude. Brun indeholder jo også en masse rød. Men det er ligesom om de der røde, de står frem på sådan en lidt hissig måde. Jo, på en eller anden måde også et livstegn i vinterhaven. Der er de der hårde kontraster. Vi kan godt prøve at se, om vi kan overdrive med en anelse her i billedet. Det er ligesom sådan noget ild, der kommer op gennem noget aske af resten af haven. Træerne er visne rundt omkring. Det er blevet vinter i Geografisk Have i Kolding. Her er træer, buske og urter plantet sammen efter oprindelsesland. Grundlæggeren Axel Olsen købte jorden og startede stedet som planteskole i 1918. Han havde en stor interesse for planter fra hele verden og især fra Østasien. Han testede, om 6.000 planter kunne klare sig i vores danske klima, og i dag er ca. 2.000 af dem tilbage i haven. Der findes områder med planter fra Kina, Japan, Nordamerika og Europa. Desuden findes der i Geografisk Have også en række temahaver, et stort væksthus og legepladser, samt dyrefolk med sjældne fugle, geder, høns og kaniner. I vinterperioden er der gratis adgang for alle i Geografisk Have i Kolding. Det her med at tegne udendørs, det giver jo mulighed for at gribe farverne sådan, som man ser dem. Altså, man er i rummet, så at sige, sammen med farverne. Og nu regner det ikke så voldsomt, som det har gjort. Jeg er gået ind i det kinesiske hus her.
Og herinde, der er der tørvejr, så det ikke regner på papiret. Så det kan man altså også gøre, hvis nu det skulle sile ned. Men en af fordelene ved regn, det er, at der kommer en hel masse lys på bladene. Det vil sige, at der bliver sådan nogle forskellige steder rundt omkring, hvor at bladene reflekterer lys. Når bladene reflekterer lys, så løfter det sådan lysmængden i det samlede billede. Det gør det også, hvis du fotograferer herude. Men det får også skoven til at se mere levende ud. Når man sidder derhjemme og kigger på en skov med billeder, eller når man tænker på en skov, så kan det jo godt være, at man først og fremmest tænker, at jamen, der skal være noget grønt og noget brunt. Men det er jo alle de der farver, der er ind imellem, som også er spændende at udforske. Og som dukker op, når man tager ud og ser stedet rigtigt. Og det kan også være, at lyset gør, at farverne bliver lavet om til noget helt andet. Så på den måde kommer nuancerne frem i billedet, samtidig med, at du oplever nuancerne. Og der kommer også en lille smule af himlens farve i. Der kommer en lille smule lilla med i det røde. I den blå himmel, den skinner ned. Rosenhave, det er her, og der findes rigtig mange haver rundt omkring i verden, som er planlagt efter nogle geometriske mønstre, altså nogle rektangler, eller måske nogle cirkler, som man så tegner rundt omkring et punkt, og det giver sådan en eller anden form for harmoni i strukturen. Der er jo ikke så mange roser fremme lige nu, men man kan godt se strukturen i haven her. Der er nogle cirkler rundt omkring et eller andet centrum. Her i centrum, der står drivhuset der. Hvis du har fulgt med i nogle af Søren Ryges programmer på Danmarks Radio i sin tid, så kan du også se, hvordan at Søren Ryge byggede sin have op efter et centralt punkt. Det gør man mange steder. Man har også gjort det på et tidspunkt, før der overhovedet fandtes flyvemaskiner, så det har ikke været noget med, at man sådan har skulle vise det til Google Earth, eller har skulle se det oppefra, for det kunne man slet ikke på det tidspunkt. Altså helt tilbage i 1600-tallet, 1700-tallet, kan vi sige, de her strukturer i haver, som er bygget op efter mønstre. Det regner ikke mere, end at vi godt kan lave noget tegning også. Og igen, så er det jo altså roser fra nær og fjern. Fælles for de roser, der står her i Rosenhaven, det er jo igen, at de kan fungere i skandinaviske klima. Der findes roser over hele verden i alle mulige afskygninger. Og det er ikke rart at være rose om vinteren, men det er jo det, der skal til, for at man kan vokse op igen og blomstre. At der er noget, der sådan går tabt, så vokser det ud igen. Thank you.
Her kan du se, hvordan lyset er blevet arrangeret sådan lidt mere ekstraordinært. Altså, der er nogle spots på. Det er ikke blomsterne, der giver den farve. Det kunne ellers være pænt. Nogle violer eller sådan noget, men det er jo ikke lige årstiden. Men det, der sker, det er jo, at når noget bliver vådt, så reflekterer det lys. Sådan som vi så ved tegnearbejdet. Og det lys, det har en farve, fordi himlen har en farve. Og nu, det ser jo hvidt ud, det ser lyst ud her på, på statuen. Men det har faktisk en lille tone af, af blå i sig. Det er regnen, der reflekterer lys. Det er ikke små lysdioder, det kunne ellers godt ligne sådan nogle bittesmå dioder, der er sat op. Det er det ikke, det er simpelthen lyset, der reflekterer i de regndråber, der falder på bladene lige nu. Så og de findes også her i, her i skovbunden. Det var alt, hvad vi havde at byde på i denne uge her fra 24 timer med Raymond og Troy på Kanal 6000. Vi ses i næste uge, hvor vi tager udgangspunkt i julens og vinterens musik. Der skal vi møde Sten Elten blandt andet. Det er også i næste uge, at det sådan for alvor bliver jul. Tak fordi du kiggede med. Vi ses i næste uge. Ha' det godt så længe.